skal handle om Vagn Steen som en pioner for den konkrete poesi. Vagn Steen, han er født i 1928 og døde så sent som i 2016. Konkret poesi, det er digtning, der koncentrerer sig om teksten som sproghandling, altså sprog, som gør noget, og om at ælte sprogmaterialet. Det talte den svenske digter og billedkunstner Øyvind Farestrøm om, at det gælder om at ælte sprogmaterialet. Og det blev en cirkonfleks, det skulle have været to prikker over Øyvind i Farestrøm. Nå, det kan I sikkert godt forstå alligevel. Den konkrete poesi er et internationalt fænomen med separate rødder i henholdsvis Sverige, Brasilien og Schweiz i 1950'erne. Den brasilianske gruppe Noigandres bliver grundlagt i 1952, og begrebet konkret poesi opstår, da de to brødre Augusto og Haroldo de Campos via billedkunstneren og designeren Max Bill, som har noget, der hedder Hochschule für Gestaltung i Ulm, som er ligesom en aftager til... Bauhaus, det klassiske Bauhaus, som er sådan et sted, hvor man uddannede kunstnere i mellemkrigstiden, som bliver nedlagt af nazisterne. Så efter krigen opretter Max Bill noget, der skal være en videreførelse af Bauhaus-traditionen, hvor man både har altså billedkunst og design, og i Ulm satser man også meget på, at det netop skal gå i kontakt med omverdenen. Det gør man også i den sidste periode af Bauhaus, at man faktisk laver design til forskellige virksomheder også. Altså udefra kan man sige en version i hvert fald af avantgarde-sloganet om, at kunsten og livet skal smelte sammen, ikke? At kunsten faktisk skal gøre en forskel. De ting, man omgiver sig med i dagligdagen, kunne lige så godt være kunstnerisk formgivet, i stedet for bare at være almindelig grimme og kedelige. Nå, men via ham der Max Bill, der får Augusto og Haroldo de Campos kontakt med den schweiziske digter Eugen Gomringer, i 1955, og det er da de mødes, så udformer de begrebet konkret poesi. Deres begreb, det er lånt fra det konkrete maleri. Konkret maleri, det er sådan noget, altså, hvor fladen ligesom er en flade. Det er ikke meningen, at der skal være et dybdeperspektiv, ikke? Det er baseret på enkle, nonfigurative former, hvor strukturen er det bærende organisationsprincip. Men det samme begreb, det er faktisk lige lidt før blevet opfundet af Øyvind Farestrøm i Sverige, og han opkalder det konkret poesi med henvisning til den franske komponist Pierre Schaeffers musik konkret. Konkret musik, det er musik, som er sammensat af lyde, altså ikke af noder. Det er ikke nodebaseret, men meget tit baseret på båndoptagelser, hvor man så splicer lydene sammen til en komposition. Altså konkret musik i den forstand består af konkrete lyde. Og den konkrete poesi bliver faktisk ved med at være international. Den har et aktivt internationalt kontaktnet, som i tiden før det elektroniske internet, kan vi snart ikke huske mere, fungerer via postvæsenet og forbinder konkret poeter over hele verden faktisk. Fra Japan til altså Østlandene meget aktive faktisk, fordi det der med at sende breve, det må man godt, censuren kigger også, men man må alligevel gerne sende breve, hvis der ikke står, altså det er det sædvanlige, i totalitære lande skal man ikke stille sig op på en kasse og sige, at kongen er en finke. Vel, det skal man bare lade være med, ikke? Man må godt sige forskellige andre ting. Så der er rigtig mange østeuropæiske konkret poeter også. Og udover det der litterære netværk, som er, så forbindes konkret poesi i samtiden, det vil sige der, hvor det opstår,
i slutningen af 50'erne, begyndelsen af 60'erne. Det opfattes konkret præcis som noget, der er snævert forbundet med tilsvarende bestræbelser i de andre kunstarter. For eksempel happenings, instrumentalteater, minimalistisk billedkunst, som alle sammen er fælles om det der med det performative. Ikke? Det er det med sproghandlinger. Ikke? Der sker noget. Ikke? Konkret poesi er jo både performativ i den forstand, at den egner sig godt til oplæsning eller til publikumsinddragelse. Også i den forstand, at teksterne i sig selv er handlinger med sprog i sprog. Øyvind Farlstrøms manifest for en konkret poesi bliver udgivet allerede i 1954, men mødt med fuldstændig tavshed. Den store svenske bølge af konkret poesi samler sig først i 60'erne med navne som, jeg har skrevet nogle få af dem deroppe, Bengt Emil Jonsson og Jarl Hammarberg for eksempel. Og i Sverige, der slår den konkrete poesi så bredt igennem, at en litteraturhistoriker senere har sagt, at i 1963, der tog det så ud, som om konkretismen var den moderne poesi. Så kom der lynhurtigt efter 68 en hel masse politisering indover. Så var det pludselig slut med konkret poesi. Meget hurtigt forsvandt konkret poesien igen. I Danmark der får konkret poesien aldrig samme gennemslagskraft. Måske fordi den bliver stående ved den ret stramme, reducerede minimaludgave, som blandt andet Hans Jørgen Nielsen plæderer for. Man kan sige, at der er den der stramme gomringer-version af konkret poesien. Den repræsenteres af Vagn Steen, i nogen grad i hvert fald, Hans Jørgen Nielsen og den tredje, er Johannes L. Madsen i deres første digtsamlinger. Austin, han dyrker konkret poesi med inspiration i konkret maleri, men han breder den også ud i andre forskellige varianter, som jeg skal komme lidt nærmere ind på. Men det der med, at det er så reduceret, det kunne I måske også se på nogle af de tekster, der kørte, da I kom ind, det er en reduceret form for sprog. Der er ikke mange sprogblomster, metaforer og storslåede billeder og sådan noget. Det er ligesom ord i forskellige formationer på papiret. Det støder på modstand fra de danske kritikere i høj grad. Altså, det er lige den konkrete poesi bryder igennem på det tidspunkt, hvor Rifbjerg og hele modernisme-generationen er de fremtrædende i Danmark, og de synes, at det der konkret poesi, det er alt for indholdstyndt. Står der noget? Ikke? Og på den anden side har vi så en kulturradikal venstreorienteret, som Jørgen Bonde Jensen. Han siger, at, jeg kan lige citere, hvad han skriver. Han skriver, at en alvorlig betragtning afslører konkretismens falske bevidsthed om menneskets ensomhed og isolation i vores samfund. Og uden den samfundsanalyse, mener han, så lader konkretisterne, citat, tingene tale for sig selv, det vil sige, de overlader billedligt talt Bavnsgaard ordet netop i deres automatiske kunst. Bavnsgaard, det var statsministeren dengang, og han var ikke til venstre. Så derfor så afvises konkret poesi af Jørgen Bonde Jensen som udtryk for borgerlig bevidsthed, eller bliver kaldt for en død sild fra begyndelsen. Og selv en kritiker som Steffen Hejlskov Larsen, der ellers sympatiserer med den lidt senere systemdigtning. Han er en af dem, der er med til at definere systemdigtning. Karakteriserer i starten meget afvisende konkretisme som en rendyrkning af nogle få ældre stilformer eller et lager for lyriske reservedele. Og siger, at det vil aldrig blive andet end læsning for poeter og pædagoger, fordi det ikke er åbent nok for fantasien. Så i Danmark, der bliver den konkrete poesi kun et af flere parallelle nybrud i 60'er-digtningen. Det kan man også se, hvis man ser på, at Hans Jørgen Nielsen samler en generationsantologi eksempler. I 1968, der er både konkret poeter og nyenkle digtere, som for eksempel Christen Bjørnkær, Charlotte Strandgaard, og popdigtere som Jørgen Leth og
Per Kirkeby. Og så er der så også ældre digtere som Per Højholt for eksempel, der lader sig inspirere af nyere former, men danner ligesom egne blandformer. Og altså siden, må man sige, har den konkrete poesi heller ikke påkaldt sig stor opmærksomhed i litteraturhistorien. Især Vagn Steen, synes jeg nok, er underbelyst, så det er meget velkomment, at nogen sætter fokus netop på Vagn Steen. Han er den, som er tidligst ude med konkret poesi i Danmark. I 1962 vender han hjem fra Sverige til en stilling ved Aarhus Universitet, og der har Christen Bjørnkjær karakteriseret ham som frem for nogen introducøren og igangsætteren i det aarhusianske avantgarde-miljø, det de kaldte Aarhusgarden. Så man kunne tro, at han havde hørt om Øyvind Farestrøm og hans manifest for konkret poesi i Sverige, men faktisk sagde Vagn Steen, han sagde, at det var ikke svensk konkret poesi, han var kommet i kontakt med, men derimod billedkunst. Han var ansat ved Universitetet i Göteborg fra 1957 til 1962. Hans venner i Sverige, det er især billedkunstneren Per Olof Ultved og kunsthistorikeren Ulf Linde. Og Ultved, han laver i 60'erne blandt andet en hel række multimedieforestillinger, installationer og udstillinger på Moderne Museet. Blandt andet i samarbejde med Farestrøm og en anden fremtrædende, sådan eksperimenterende svensk billedkunstner, ham der hedder Carl Fredrik Reutersvärd. I kender sikkert, han har lavet en meget, meget kendt en med en pistol, hvor mundingen, hvor der er slået knude på mundingen. Ikke? Og Ultved laver også nogle bevægelige objekter, blandt andet i samarbejde med en fransk kunstner, der hedder Jean Tinguely, som I måske også kender. Ulf Linde, han er faktisk et af de mest indflydelsesrige kunsthistorikere i Sverige i efterkrigsperioden. Han er blandt andet den første i Norden og i det hele taget i verden, faktisk, der opdager Marcel Duchamp, som på det tidspunkt er meget lidt kendt, og han medvirker til genopdagelsen af Marcel Duchamp. Og det er mødet med det der svenske kunstmiljø omkring Moderna Museet, og derigennem også med hele det 20. århundredes avantgarde-tradition, som for eksempel repræsenteret af Marcel Duchamp, der bliver Vagn Steens inspiration til den konkrete digtsamling med arbejdstitlen Digtsamlingen Man Kan, som han siger, han i det store hele havde klar, da han i 62 kom tilbage til Danmark. Men den udkommer nu først på Gyldendal i 1964 under titlen Digte? Spørgsmålstegn. Og det skulle være Digte? Spørgsmålstegn, forklarede Vagn Steen, fordi hvis man forstår den slags, så betyder digte punktum eller digte bare uden noget. De har et udråbstegn efter sig, sagde Vagn Steen. Ikke? Og det var ikke det, han ville. Han ville have et spørgsmålstegn. Hvad er poesi? Eller han var jo i gang med at forny poesi. Blandt andet, og her kan I jo se uret, som er med, og som også bliver en slags logo for Vagn Steen i den her periode. Han er ret god til alt det der med logoer osv. I 1962 var Vagn Steen også begyndt at lave det, som han kaldte dobbeltrealiteter. Så nogle kombinerede tekst- og billedværker. Tit sådan nogle bevægelige objekter. Nogle af dem kan man også se på udstillingerne her. Jeg tror, det var over i pavillonen, ja. Der hænger et par stykker af dem. Nogle af dem er, de er ret primitive egentlig. Sådan nogle, et træ. Stykke, en flad træflade med et hul skåret i, og så kan man med en snor ligesom trække forskellige, kommer der forskellige ord og tal og så videre frem i hullet der. Ikke? Men i selve den der fysiske udformning, vi er ret tæt på de samtidige billedkunstnere i
periode. Og man kan jo også se, at Bramsen arbejdede for eksempel sammen med Ultved i den måned, det tog at forberede og opstille en af de altså kanoniske udstillinger fra 60'erne, den der hedder Dylaby, eller hvordan, dynamisk labyrint, er det en forkortelse af, på et af de førende museer. Der er ligesom en trekant af museer, det her på Stedelijk i Amsterdam, som arbejder sammen med Moderna Museet meget aktivt i Stockholm i 60'erne, og så hænger Louisiana nord for København også lidt på. Den der Dylaby, det var en virkelig eksperimenterende, banebrydende udstilling på det tidspunkt, som Wagnsten altså var med til sammen med Per Oluf Ultved. Der var også de andre, der deltog, var Robert Rauschenberg, Jean-Tan Galli og en rumænsk-fransk kunstner, der hedder Spørge, og andre fremtrædende franske kunstnere tilhørte en række, der kaldte sig Nouveau Realisme, Ny Realisme. Og en realisme, som netop på samme måde som Bramsteins er materiel, ikke? Altså, hvad er ord? Det er noget, der står på et papir, ikke? Og så videre, ikke? Den samme materielle forståelse af realisme. I Aarhus fortsætter Bramsten med at lave, det var de der Per Oluf Ultved, Ulf Linde og Marcel Duchamp. I Aarhus, der fortsætter Bramsten med at lave tekster og billeder. Han debuterer i Hvedekorn i 1963 med et opslag med 5 digte om sprogvidenskab, hvor hver digt eksemplificerer et sprogligt fænomen. Og så er der en programerklæring, øverst står der, forsøg konkret poesi, der hedder det blandt andet. Et ord er først og fremmest nogle bogstaver, der står stille på noget papir og lugter af tryksværte. Det er den her materielle definition af realisme. Og den slags udsagn gjorde ham ekstremt populær hos typograferne. Han bliver som en af de få digtere anmeldt i typografernes fagblad, hvor de skriver, det er sgu da en mand, der har forstand på, hvad det handler om, det her med sprog og litteratur. Ikke? Ja. Og ellers er det sådan en rigtig Wagnsten, klassisk Wagnsten-tekst. Jeg kan ikke forklare mig, kun klare mig. Jeg kan ikke besværge, kun sværge. Jeg kan ikke beundre, kun undre mig. Jeg kan ikke beskrive, kun skrive. Jeg kan ikke betale, kun tale. Jeg kan ikke skrive digte, udråbstegn, men digte, spørgsmålstegn, kan jeg skrive. Og så en programerklæring mod enkelhed, mod konkretisme, mod konstruktion, mod kontrollerbare tekster, mod tilfældige tekster, mod handlingslæsere, mod teksthandlinger. Det er en programerklæring, der bekræfter, at inspirationen fra en konkrete billedkunst fører til vægten på konstruktion frem for ekspression og til interesse for interaktion med publikum. De der manifestdigte, de fører til en invitation fra det svenske tidsskrift Ord og Bild, hvor Sten udformer et ark med små opstillinger af slægtsnavne og månedsnavne. Jeg kan lige holde den op, jeg tror jeg ikke sikker på. Jo. Ja, det er måske ikke helt nemt at læse. Der er små opstillinger af slægtsnavne, månedsnavne og bogstaver, og den genkommende sætning, en parentes kan, parentes ikke, bruges til meget. Og så er der lister over varer indregistreret for et bestemt varemærke og trykt ud i et som en kompakt tekstblok uden mellemrum mellem ordene. Det er det, I ser herovre på den der side. Opslaget er tilegnet urforskeren Per Oluf Ultved og har betegnelsen sprogvidenskab, sprogsituationer, sprogting, sproghandlinger, digte, spørgsmålstegn, ud i et, også uden mellemrum. Jeg må sådan set gerne se den side.
bare, jeg får den tilbage. Og endelig så er der jo også urskiven med Vagn Steens navnetræk midt i, hvor tallene er erstattet af bogstaver, der alle begynder med KN. Og jeg har endnu ikke fundet ud af, hvorfor de egentlig skal begynde med KN. At det lyder jo meget sjovt med knold, knit, kno og så videre. Men altså, det bliver faktisk et varemærke for Sten i de her år. Og begge de udgivelser signalerer den kombination af sprogvidenskab, reklameæstetik, børneremser, pædagogik og kuriøse indfald, der bliver karakteristisk for Stens forfatterskab. I sommeren 1964, der møder Vagn Steen Hans Jørgen Nielsen til et seminar, hvor også forlæggeren K.I. Hermann fra forlaget Arena er til stede. Det kommer der et lille kvadratisk tidsskrift ud af. Digte for en daler, som ser sådan her ud. Og det er faktisk meget smart. Vagn Steen, han hører på seminariet der, at forlaget Arena havde 1.100 abonnenter, og så foreslår han K.I. Hermann, om ikke der kunne komme et lille tidsskrift ud, som kunne blive sendt rundt sammen med bogpakkerne, når de nu alligevel skal sende de der bogpakker ud. Ikke? Siger han, det kunne Hans Jørgen og jeg redigere sammen med Ole Birklund Andersen, som var en af de få, der havde fornemmelse for den æstetiske tænkning efter Marcel Duchamp og John Cage. Og det bliver så en aftale. Så der kommer det her lille tidsskrift. Det første, det er altså redigeret fra den ene ende her. Det her, det er jo den ende, som Vagn Steen har redigeret. Og så er der den anden halvdel, den er redigeret fra den anden ende, som man skal ligesom, man skal altså vende tidsskriftet af Hans Jørgen Nielsen. Steen forklarer, at vi, siger han, altså ham og Hans Jørgen Nielsen, har redaktionelt og økonomisk ansvar. Arena er vores store faste kunde med 1100 eksemplarer af foreløbig 4 numre og betaler 1 krone stykket. En 5-6 dage efter udsendelsen af hvert nummer. Begge parter kan sælge numre, men Arena påtager sig at ordne abonnementssystem, udsende til presse osv. Og der kommer, som Vagn Steen erindrer, i alt 5 numre. De første 3 i kvadratisk format, det her. Nummer 0, det kommer i oktober 64. Nummer 1 i december 64. Og nummer 2 i påsken 1965, ledsaget af et bilag, nemlig et særtryk af kataloget for kunstnernes påskeudstilling i 1965 i Aarhus. Og til sidst kommer så en hilsen i form af 4 postkort, hvor der står, det er sådan nogle her, Digte for en daler nummer 4 består af 4 postkort, nummer 3 kommer sikkert senere. De 3 numre, de var hver især på 20 sider, 16 sider plus omslag, så med bilag og nummer 4 blev det i alt til 80 sider. Så det er et lille tidsskrift. Desuden var der korrektur til nummer 3. Men nummer 3 udkom nu aldrig, selvom han sagde, at det sikkert kom senere, fordi det viser sig umuligt at få pengene ud af Arena. Og det vi, der skulle bære det økonomiske ansvar, det var i mellemtiden blevet til Vagn Steen alene. Og de 2 var kommet op og skændt. Så det er et lille tidsskrift, både i format og altså som prisen angiver også. Det må jeg også gerne se rundt, men jeg vil gerne have tilbage. Digte for en daler. Det var jo billigt, må man sige. Og det bliver en trompet i Danmark for de nye poetiske retninger. Det der lille tidsskrift. Man kan sådan set også opfatte
tidsskriftet som en kunstnerbog, en artistbog, fordi den grafiske og den fysiske tilrettelæggelse af tidsskriftet er fuldstændig integreret i projektet. Den amerikanske fluxuskunstner og forlægger Dick Higgins har defineret en kunstnerbog som en bog lavet for sin egen skyld og ikke for den information, den indeholder. Det vil sige, den indeholder ikke en mængde ord, sådan som en digtsamling. Den er et værk. Dens design og format afspejler dens indhold. De blander sig. Og det indebærer, siger Higgins, også nogle andre måder at læse på. Så læseren skal ikke spørge, hvad handler det her om? Men i stedet for, hvad oplever jeg, når jeg vender siderne i den her bog? Og for de fleste kritikere, mener Higgins, at det er et ubehageligt spørgsmål. Man kan jo se det der med, hvad format og design er integreret. Det vil I kunne se i de der små tidsskrifter der. Altså dels det der med, at det kan læses fra begge ender, så man skal vende det, ikke? Og der er også altså digte, der er tryk på tværs henover. Jeg glemmer jeg lige mit PowerPoint her. Der er digte for en dag, og der det er nummer 0. Men altså, det holder op, det der med, at det bliver redigeret fra hver sin side. Af praktiske grunde, siger Vagnstenen, må det opgives. Redaktørerne bor i to byer, arbejder med små midler uden rejser og telefonbudget. Så det gav ikke som tænkt det halve, men det dobbelte arbejde. Og endelig, siger Sten, er der jo kun et trykkeri, Marcelis tryk. Kolofonsiden, kan man se, den er præget af Stens, den der man kan-model. Det er meget typisk, hvis I ser på rigtig mange af Stens tekster, så handler de om, hvad man kan. Man kan ting med sproget, man kan i det hele taget ting. Og en meget slags positiv energi hos Vagnsten. Og i kolofonen står der så også, man kan. Man kan debutere i tidsskriftet. Man kan skrive artikler på højst 2 sider, med 10 siders indhold, billeddigte, tonefaldsdigte, handlende digte og kort prosa. Man kan blive en uvurderlig støtte ved at hjælpe med udbredelsen. Man kan gøre sig fortjent til at hjælpe de sider frem, som tidsskriftet står for. En appetit på sproget, på iagttagelser, på mangfoldig accept, på handlingsdigte, på teksthandlinger, på principielle sprogdemonstrationer. Man kan godt være med. Og det der med, at selve tryksagens tilrettelæggelse og layout og format er så afgørende, det betyder jo på ingen måde, at indholdet er uden betydning. Tværtimod så prøver de to redaktører faktisk at demonstrere en helt ny holdning til litteratur. De introducerer en litteratur, som er lige så avanceret som den post-cageske musik, altså komponisten John Cage, og den post-duchamske billedkunst, som netop er udgangspunktet for de to digtere. Det er en litteratur, som ikke er ekspressiv. Den udtrykker ikke poetens indre følelser. Den er ikke introspektiv. Den er antimetafysisk, men interesseret i litteraturens materielle side. I bogstaver, tryk, bogformat, litteraturens lydlige og visuelle side. Og i læse- og skriveprocessens fysiske og kropslige dimension, som jo i vores kultur meget tit bliver tilsidesat til fordel for teksternes mere immaterielle, åndelige dimensioner. Så Digte for en daler er på den måde et organ for en vifte af nye former for især poesi, der lægger vægten på det typografiske, det visuelle eller det auditive ved det konkrete tekstmateriale. På en enkel reduceret form og på forsøg med lavspændt, hverdagsrealistiske, lavkulturelle klichéer eller readymades også. Readymades, det er jo sådan nogle, altså, som man tager et andet sted fra i færdig form. Ude i udstillingen kan I blandt andet se, Vagnsten har en tændstikæske, som han har modificeret lidt. Så jeg tror, tordenskjold er blevet til ordenskjold. Er det ikke sådan? Ordknold. Okay.
Og det er alt sammen noget, der kan ses netop som pendanger til billedkunstens upolerede nyrealisme og brug af skabeloner eller den nye musiks forenkling, collage og konstruktionsprincipper. I nummer 0 er der for eksempel 3 billeddigte af den finske Kurt Sandmark og 4 nyenkle digte om kvindeligt hverdagsliv af Charlotte Strandgaard i den del, som Vagn Steen har redigeret, mens der fra den nielsenske side af tidsskriftet er et digt af ham selv, der demonstrerer udsagnet spring ud helt fysisk som en kurve af bogstaver, hvor det sidste D bogstaveligt er på vej ud over tidsskriftssiden. Digte for en daler nummer 1, den har så allerede kun én læseretning, har på forsiden tegneserie digte af den svenske billedkunstner Sture Johansson, der også har bidraget med et lyd- og billeddigt på midteropslaget, som er trykt hen over to sider, vertikalt hen over to sider, så læseren fysisk må vende tidsskriftet om for at kunne læse teksten. Og selve læseprocessen tematiseres også, for eksempel i nummer 1, hvor der er 5 neoplasticistiske digte af den svenske digter Åke Hodell, også en af de konkrete digter. Næsten helt hvide sider, hvor bogstaverne A, E og O fordeler sig i skiftende konstellationer. Og selve det med læsningen som en temporal og fysisk proces demonstreres i en tekst af billedkunstneren Arthur Købke, der meget passende hedder Orm i hjernen, et læsestykke. Stykket handler om den livscyklus, visse indholdsparasitter gennemgår fra kvæg over snegle og myre og tilbage til kvæg igen. Men den obstruerer også læseprocessen på en måde, der frembringer lidt en virkning som orm i teksten eller orm i læserens hjerne. Blandt andet fordi han bruger nogle karakteristiske tegn, som han holder meget af, kolon, lighedstreg, skråstreg, punktum, som invaderer begge hans læsestikker. Der er en side til, men jeg tænkte, at jeg vil hellere nøjes med at tage den første side, fordi så kan man i det mindste læse det. Digte for en daler bringer, som kolofonen også lover, både artikler og skønlitterære tekster. Vagn Steens ende af nummer 0 indeholder for eksempel en side, hvor Vagn Steen læser et uddrag af en roman af Tom Christensen som digt og peger på, at det er karakteristisk for Tom Christensen og for det danske kulturmiljø, at han aldrig tager konsekvensen af sine eksperimentelle erfaringer. Så er der også Vagn Steens interesse for reklamemediet, som man kan se på flere niveauer i tidsskriftet. Det er karakteristisk af også omslaget inddrages til tidsskriftsbrug og flere gange til grafiske opsætninger af tekster af Vagn Steen selv, ligesom der også er indlagt reklameblokke for hans digtsamling digte spørgsmålstegn. Og læserne holdes også underrettet om tidsskriftets fremgang, for eksempel på kolofonsiden af nummer 1, hvor det oplyses, at nummer 0 blev trykt i 2.700 eksemplarer og er udsolgt. Nummer 0 blev anmeldt i Jyllandsposten, Aktuelt, Information, Berlingske Tidende, Land og Folk. Flere anmeldere betragtede det som et konkretist tidsskrift. Det er det ikke, eller det er det også. Nummer 1 trykkes i 4.000 eksemplarer. Vagn Steens kunstsyn udbygges i en programerklæring med titlen Som kunst i det omtalte tillæg til nummer 2. Det, som kommer i forbindelse med påskeudstillingen, altså en billedkunstudstilling. Her taler han for en bestemt og for mange måske ny tankemodel for kunst, hvorudfra et digt defineres, som vi allerede har set, som nogle ord, der står på et papir, men altså også som nogle ord plus en bestemt måde at se dem på. Ligesom en skulptur og et maleri er noget håndgribeligt, plus en bestemt måde at betragte på. Det er faktisk en meget god karakteristik af alt det opbrud, der sker i kunstarterne i 1960'erne. Steen opponerer mod de utilstrækkelige betragtningsmåder, hvor man kun ser noget anekdotisk, nogle kønne farver, et mønster eller noget, der forekommer moderne. Det er
et sekundært forhold til kunst, siger han, som ofte støtter sig til en vejleder med meninger, en kunstprædikant. Og det er tilstrækkeligt til sådan et overfladisk konversationsbehov, siger han, men giver kun reduktive, udviklingshæmmede, snævre, ikke særlig mættende kontakter. I stedet for at legitimere kunsten i et anekdotisk indhold uden for værket selv, tilslutter Steen sig billedkunstneren Willy Ørskovs ønske om en afmytologisering af kunsten. Ud fra det kunstsyn giver det ikke mening at stille spørgsmål om, hvad kunst er. I stedet handler det om, hvad, jeg citerer, nogle mennesker i nogle situationer finder meningsfuldt at betragte som kunst. Og man kan også se på værker, der er skabt, siger Vagn Steen, med æstetisk hensigt af voksne og bevidste kunstnere, men man kan også se på værker, hvis bagvedliggende impulser, vi ikke kender, forhistoriske skulpturer for eksempel, børns tegninger, sågar abers produkter. Og det kan man også se demonstreret, når Vagn Steen for eksempel i nummer 1 af Digte for en daler bringer tegninger af sin datter, Anne Sofie, med maskinskrevet forklaring nedenunder, eller i nummer 2, der bringer han replikkerne fra Henning Carlsens film Familiebilleder, og han foreslår, at de springer ud i situationer, de replikker, selvom man ikke ser filmen, selvom man slet ikke har filmen med. På den måde mener han, at alle tekster kan læses som digte. Det her lille tidsskrift Digte for en daler, det er kortlivet jo, men det falder som en sten i vandet, kan man sige, der breder store cirkler omkring sig og faktisk får en ret stor indflydelse. Digte for en daler har for eksempel også en oplæsningsgruppe, som optræder ved lanceringen af tidsskriftet i Aarhus i oktober 1964. Der optræder Vagn Steen, Christen Bjørnkær, Charlotte Strandgaard, Hans-Jørgen Nielsen, Margrethe Berg, Per Olof Johansson og Arthur Købke. De læser op sammen og sælger numre af tidsskriftet for at dække deltagernes udgifter til rejser og mad osv. Senere laver Vagn Steen også en teatergruppe, ledsaget af en folder med titlen Teater for en tier. Så han kan noget med det der med sådan nogle reklameagtige slogans. Ved udstillingen POEX 1965, POEX, det er poesi og eksperiment, som billedkunstner Knud Hvidberg arrangerer i december 1965 i den frie bygning i København, der har den visuelle og konkrete poesi en stor plads, repræsenteret af blandt andet Vagn Steen og Aarhusgruppen omkring Digte for en daler, samt de svenske digtere Åke Hodell og Bengt af Klintberg. På udstillingen er der også Coritus optræden ved Jørgen Nash og Jens Jørgen Thorsen, og Fluxus repræsenteret af Arthur Købke og komponisterne Erik Andersen og Henning Christiansen, og lyd- og lyseksperimenter, jazz og rock og film af situationisterne og af Albert Mertz. Og i februar 65, der laver samme Hvidberg faktisk også en lyd- og lyskomposition til en tekst af Vagn Steen på Aarhus Permanente, hvor ideen er ved hjælp af lyden og lyset at konkretisere digtet, at gøre det synligt, som man kan gøre det typografisk, men også opleve ordet som noget, der har farve og form. Og derved lade kunstværket omslutte tilskueren og gøre tilskueren til en del af kunstværket. Jeg gad nok vide, om det eksisterer, eller om det ville kunne rekonstrueres. Så, altså, Digte for en daler, som tydeligt nok især er Vagn Steens barn, bliver det første samlingssted i Danmark for de nye tendenser i 60'er litteratur. Så han er virkelig en pioner. Og man kan sige, at på mange måder så er den model, som
Magnus Steen lancerer med digte spørgsmålstegn og med tidsskriftet Digte for en daler, faktisk den model, han fastholder igennem hele sit værk. Så jeg vil også gøre mest ud af den del af sagen. Det er også kommet til en slutning, inden I falder ned af stolen. Så. Altså i 1964, der udkommer Vagn Steens første digtsamling, Digte, spørgsmålstegn på Gyldendal. Og den udmærker sig blandt andet ved sin kolofonside, som I kan se der. Der både fungerer som forfatterstatement, læservejledning og usædvanlig typografisk detaljorientering. I overensstemmelse med programerklæringen i Digte for en daler, så erklæres det her, at samlingen både indeholder auditive, audiovisuelle og kun visuelle tekster, og nogen, som er for normale, mere passivt betonede læserhandlinger, men de fleste for mere aktive handlingslæsere. Og den indeholder også ikke æstetisk organiserede tekster, som forfatteren har valgt at læse som digte i uændret eller retuseret form. Retuseret, det er for eksempel Tændstikæsken, som hvor han har retuseret Tordenskjold til ordknold. Og tre fjerdedele af den her kolofonside handler faktisk om samarbejdet med trykkeriet og om de anvendte skrifttyper. Der er både Bembo og Jill Grotesk skrivemaskineskrift og parenteser og spørgsmålstegn, som er lånt fra Times Antiqua, og enkelte ord i fraktur, Schwabacher og Perpetua, og så deres respektive fordele, de der skrifttyper. Så som sagt, det er ikke noget under, at typograferne de synes, at han er alle tider. I deres tidsskrift, der skriver de blandt andet: det, der i vores typografiske øjne gør Vagn Steen så ganske særligt interessant, er, at han yderst bevidst tumler med den typografiske side af sagen. Han bringer selv på en af de sidste sider i sin karakteristisk nok upaginerede bog, Digte, en slags definition, der lyder som et program. Et ord er først og fremmest nogle bogstaver, der står stille på noget papir og lugter af tryksværte. Ingen grafiker af fag kunne have sagt det bedre. Og i Digte, spørgsmålstegn, er der indlagt et sammenfoldet af tre ark med eksempler på kommercielt sprog, som Vagn Steen selv havde arbejdet med i sit sprogvidenskabelige afgangsspeciale fra Aarhus Universitet i 1956. Det er, der er reklamemodeller, der... Kan I se mig her? Ja, det er forsiden. Den der indlagte af 3D... Det er svært at gengive, fordi det er altså et A3-format, og det er trykt på begge sider, og har så der, hvor det er foldet, der er sådan en midterlinje, og den fungerer også som et L. Ikke? Så der, man kan sætte vokaler til på begge sider og danne ord ud fra den der midterlinje der. Ikke? En utilstrækkelig kopi, men det bedste, jeg kunne klare. På forsiden af det sammenfoldede ark leger Vagn Steen med sammensætningen af digte og reklamebrosyrer, dels i et kvadratisk digt, hvor enkeltordernes første linje, reklamebrosyredigte, bliver permuteret gennem 6 linjer til digtreklamebrosyrer. Og dels så i overskriften for lang brosyre, der eftermimer reklamens midler. Og det er sin programtekst, så der er sat op som et kvadrat, og i det hedder det blandt andet: reklamedigtene, digtreklamen, for lang brosyre, bygger på en meget enkel idé. Det er konkrete annoncer, det er konkrete digte, det er metadigte til digtsamlingen, digtespørgsmålstegn. Den er demokratisk, enhver kan udføre samme idé i sin egen verden, den nedbryder grænsen mellem bogtryk og accidentstryk, den er pop i kraft af sin gode sproglige accept. Den bygger på tekster, der også ubearbejdet kan bruges som digte, kan betragtes som digte, endog metaforiske digte. Den er enkel, den er sjov, så selv placerede forlæggere morer sig ved frokosten. Den bygger på et enkelt dobbeltsyn på digte og brugsvarer. Den er demokratmodernistisk. Den er et eventyr i sproget, sproghandling. Den er levende, sprængsk, charmerende, farligt, yndefuld, farligt, umodernistisk og spændende ny.
den har kunstholdning, den har livsholdning. For lang brochure er for alle, ligesom Stens digte er for alle. For lang digte, spørgsmålstegn. Selvom forsideteksten leger med sådan nogle banale brochuresætninger, så er den faktisk et manifest, vil jeg sige, der er gyldigt for hele Stens forfatterskab. Altså, Vagn Stens tekster og bøger er oftest udtryk for, som han siger, en enkel idé. De er i den forstand konceptuel poesi. De tager ofte udgangspunkt i konkrete sprogiagtagelser, og i deres sans for sprogets grafiske side har det meget til fælles både med billedkunst og også med reklametryksager. I deres sprogappetit benytter Stens bøger ofte ready-made, fundne tekster, for eksempel brugsanvisninger og annoncer, der også, som han siger, ubearbejdet kan betragtes som digte. I den forstand er de, som Sten selv siger, popkunst og dermed demokrat-modernistiske eller ligefrem umodernistiske. For hos Vagn Sten er der altid en demokratisk, læseraktiverende, anti-hierarkisk ambition. Digtene er så enkle, at de kan læses af enhver uden forståelsesproblemer, eller endda skrives af enhver, som han siger i sin programtekst. Og de overskrider med fryd og humor grænserne mellem genre, mellem høj- og lavkultur og forskellige sociale diskurser. Den demokratiserende, læseraktiverende, konceptuelle ambition går ofte så vidt, at der bliver tale om direkte pædagogiske tekster, hvor der sker en original fusion mellem sprogvidenskabsmanden, læreren og digteren Vagn Sten, der også har et godt øje for både det barnlige og for tidens tendenser. Andre sider i for lang brochure reklamerer med udsagn som forny deres hjem med digtespørgsmålstegn, samlingen med de mange modefarver, eller mænd, som bestemmer verdens skæbne, læser digtespørgsmålstegn. Tydeligt videre, betydeligt renere, ekstra sprogkraft, som mærkes. Kan I huske de der sæbereklamer? Eller, det er ingen sag at efterpolere sproget, når de bruger de kraftige, bløde digte. Kogte sjælen over, tag det let, tag det med digte. De suger bedre, fordi de er kraftigere. Og også forlaget indlægges i en funden tekst, der ser ud til at stamme fra en kæde af benzinstationer. Og der er den der. Der kan I for oven se også den der linje med eller, som er ligesom rødgraden. Ja. Jeg udkommer hos Gyldendal. Der er rent og ordentligt og vældig betjening på alle Gyldendals servicestationer. Er høflig, hurtig betjening, parat til at række dem og deres bogreol en hjælpende hånd. Gyldendal-folkene har forstand på bøger, og servicestationerne ligger inde med et lager af de mest gængse bogtilbehør. Gå ind til Gyldendal, hvis der er noget i vejen med deres læsning af Stens digte. Måske er det noget, vi kan ordne på stedet. Velkommen hos Gyldendal. Det er jo sjovt. Og som sagt, så fungerer midterlinjen i den sammenfoldede pjæse som ryggrad i et langt konkret digt. Det kan I se i flere af de udstillinger, som er rundt omkring på bibliotekerne. Der er en forstørret en, som hvor den er blevet vældig lang, den der linje, og hænger ned fra loftet og går endda et stykke ud over gulvet, hvor man kan se, hvordan det der L det sættes, bliver brugt som midterlinje i en hel række ord. Den ene side handler især om linjer, og på den anden side er der et katalog over danske ord, der så begynder med bogstavet L. Den her pjæse, den er i sig selv en succes, og også digtsamlingen bliver solgt i et stort oplag. Og sammen med bogen udkommer der også et antal postkort med reklame for digtsamlingen og tilbud om lejlighedsvis hjælp med udformning af tryksager, visuelle digte og børneremser. Så Vagn Sten, han er sådan set en af de allerførste danske forfattere, der målbevidst benytter sig af moderne, kommercielle reklameteknikker, som faktisk mange kunstnere i perioden er lidt fascineret af. Han bruger det ikke kun som materiale, han bruger det som materiale jo til kunstnerisk bearbejdning, men han bruger det faktisk også som en reel lanceringskampagne af sine egne værker. Digte består af
fire sektioner. En, der hedder sprogvidenskab, som rummer 18 digte fra foråret 62. Det er fortrinsvis konkret poesi, der leger med sproget som visuelt og lydligt materiale. Sprogsituationer, der indeholder, ja, den her har jeg sagt, sprogvidenskab, der er 18 digte fra foråret 62, fortrinsvis konkret poesi. Sprogsituationer indeholder 10 digte fra 62 og 63, fundne udsagn, for eksempel overhørte replikker og skilte, bearbejdede remser og mønstertekster, for eksempel de her strikkede digte. Sprogting, 10 digte fra 63 og 62, her er blandt urskiven ready-made, såsom den bearbejdede tændstikæske, og en reklame, digte om lyd og skrift, og en serie digte, der er beregnet til at stå på et spejl, og endelig sproghandlinger, der indeholder 26 digte, skrevet mellem 1960 og 64, hvoraf de fleste bearbejder ordsprog, faste vendinger og sprogets konkrete bestanddele. Og den læseraktiverende, hvor blev den nu af? Linje, den føres videre i de to små publikationer, der hedder Riv selv og Skriv selv fra 1965, der også giver ret meget genlyd i den danske litteraturverden. De består af samme slags tekster, kan man sige, som digte, spørgsmålstegn og bærer mottoet. Næsten alle kan rive, næsten alle kan skrive. I Riv selv, der opfordres læseren til at efter eget valg at rive de 11 digte ud, som er for meget i forhold til, at der skal være 52 digte, nemlig et digt om ugen. Man må selv bestemme, hvad for nogen, der ikke skal være med. Og i Skriv selv, der opfordres læseren til selv at tilføje egne digte. Der er blanke sider, som er beregnet til, at læserne selv kan skrive. Blandt andet en anden dansk konkret poet, Johannes L. Madsen, han reflekterer faktisk på den opfordring og sender Sten både en afrevet og en tilskrevet udgave af de to bøger. Der var det. Ja. Riv selv. Den er, er den afrevet eller komplet? Man plejer ikke at måtte rive i biblioteket. Det er kun det, at rive selv alle sammen. Skriv selv, den har jeg måske ikke. Det enkle, altså også igen reklameslagkraftige og pædagogiske koncept i de der to små bøger, Riv selv og Skriv selv, som udkommer faktisk i et ret stort oplag i Borgens billigbogserie, han er jo gået fra Gyldendal til Borgen, sikrer, at de faktisk får stor opmærksomhed og udbredelse. Man kan sige, at hermed har Vagn Sten fundet sin form, og det er også den, han fortsætter frem gennem 60'erne og videre fremad. I november 1965 udstiller Sten sine tekster og dobbeltrealiteter i kunstbygningen Aarhus Permanente. En udstilling, som Sten beskriver som opbygget af tre kategorier, der altid er til stede i alle hans produktioner. For det første færdige værker, for det andet skitser, der tillader tilskuerens medvirken og medbestemmelse, og for det tredje et åbent værksted, hvor de deltagende selv kan arbejde med tingene. Og det er jo noget, som Vagn Sten har fortsat gennem alle årene lavet værksteder, hvor han har fået alle mulige folk, fra børn til pensionister, til selv at skrive digte. Og det er jo noget, man kan sige, som konkret poesi måske egner sig særlig godt til. Det fortsætter han med faktisk resten af sit liv, og med betragtelig succes. På udstillingen i 1965 er der blandt andet også et rum med ultraviolet lys. Så det der med det materielle, men også altså farverne, arbejder han med. Ligesom, altså Hvidberg lavede også en farveudgave af
Vagn Steen, han arbejder også selv med farver. Der er blandt andet et rum med ultraviolet lys, der får farver til at lyse op. Og til det formål har Steen blandt andet fremstillet nogle mønter, der til børnenes fornøjelse lyser op som guld i rummet. Man kan sige, at Vagn Steens aktiviteter og hans tekster har en humoristisk og pædagogisk form, der gør dem umiddelbart tilgængelige. Altså, selvom de også er båret af en betydelig viden og en ganske sofistikeret kunstopfattelse, så er de alligevel også meget let tilgængelige for alle og enhver. Jeg vil mene, at Vagn Steens største indsats ligger i de tidlige værker fra 1960'erne, men man skal ikke overse, at han gjorde stort indtryk, også på en række amerikanske digtere og en forsker i konkret poesi, som den tysk-amerikanske Klaus Klüver, der er specialist i brasiliansk konkret poesi. Han traf Vagn Steen, mens han havde en ansættelse ved universitetet i 1970'erne. Og Klaus Klüver havde ham stadigvæk, da han besøgte Danmark for, hvad kan det lige være, 8 år siden måske, havde han ham stadigvæk i helt klar erindring. Så hvis han var blevet i USA, i stedet for at vende tilbage til Danmark, så ville han måske i dag være en international kanoniseret konkret poet. I Danmark udgjorde han efter 1970'erne et sidespor for sig selv i litteraturen. Tak, så vil jeg slutte her. Der var heller ikke mere på det. Nej. Ja, så har jeg den her, som jo også er en karakteristisk ting, ikke? Som altså også er et poetologisk udsagn, ikke? Altså at man kan se verden gennem litteraturen, ikke? Altså hvor mange siger, at det der med at læse litteratur, det er ligesom at barrikadere sig i forhold til virkeligheden, ikke? Nej, siger Vagn Steen, tværtimod, altså man ser der virkeligheden super godt igennem litteraturen, ikke? Og der er også virkelighed i litteraturen, ikke? Og som den reklamemand han også var, så brugte han jo også den her bog, den er hans visitkort, som han uddelte ved mange lejligheder. Et godt bogøje. Altså, der er masser af pondens altid hos, ordspil hos Vagn Steen. Ja. Jeg tror, det var, hvad jeg ville sige. Jeg håber ikke, jeres ører faldt helt af.